Ingredient for mig, det er produkter, som ikke indeholder stoffer, som har nogle dårlige egenskaber. Det er rigtig vigtigt at finde ingredienser og stoffer, som ikke er skadelige for os mennesker, som det første, og for vores børn, for den sags skyld, alle levende væsener, og så også er så lidt forurenende og skadende for vores miljø som overhovedet muligt. Derfor hedder produkterne faktisk Ingredient. Mit navn er Allan, og jeg er den, der er ansvarlig nede i produktionen, og i samarbejde med Jan er den, der udvikler nye recepter. Det er mit ansvar, at frisørerne og slutforbrugerne de får det samme produkt. De ved, hvad det er for et produkt, de køber, og det skal bare være 110% hver gang. Og det er mit ansvar. Det er det, jeg står for. Jeg hedder Kirsten, og jeg kører rundt som teknisk konsulent, /salg, til frisørsalonerne med Ingredient-produkterne. Og så tager jeg ud og underviser dem i brugen af produkterne og laver salondage og salonaftener, hvor de prøver det på hinanden eller på modeller. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at prøve at lave noget, som jeg kunne stå indenfor. Og som jeg kan gå ud og så sige med rigtig god samvittighed, så ser folk i øjnene og sige, det her, det er et produkt, som er det bedst mulige, vi kan lave, hvor det stadig præsterer. Vi skal gøre alt, vi kan for at få svanemærket på produktet, fordi for mig er svanemærket noget af det, der gør, at det ligesom er en garanti og en hel masse meget dygtige mennesker bag et system, og som gør, at det her produkt, det kan man regne med, det kan man stole på. At det ikke bare er grønvasket, som man kalder det for, hvor man sætter nogle fine grønne planter på en emballage, eller man kalder det en eller anden planteting. Og så kan der stadig være rigtig mange uheldige stoffer i. Kunderne er meget miljøbevidste i dag og forespørger tit til produkter, specielt også uden parfume, og det kan Ingredients jo også, som fås både med og uden parfume. Men oftest vælger de den med duft, fordi den har en svag og naturlig dejlig duft. Der har også været meget diskussion om, at kemi er farligt, og ikke de farlige kemiske stoffer. Nej. Og det skal vi også passe lidt på med, fordi kemi er ikke per definition farligt. Det kan faktisk være rigtig godt, men det kan også være uheldigt. Natur er også rigtig godt, og naturingredienser er rigtig gode, men de kan også være rigtig dårlige. De kan have en masse andre egenskaber, som måske ikke er så gode. Og det skal man passe på med at få lavet den her skævvridning af, hvad det egentlig er, der er det bedste i forhold til det ene og det andet. Så som jeg ser det, så er det helt klart, at der er masser af gode kemiske stoffer, og der er også rigtig mange dårlige. Der er rigtig mange gode stoffer fra naturen, men der er også rigtig mange dårlige. Og så den diskussion, der også er om økologiske råvarer, jamen det er også rigtig godt. Men igen, nogle gange er der måske ikke særlig mange procent i det samlede, det færdige produkt, som er økologiske. Nogle ting er det, men der er også rigtig mange, hvor der ikke er så meget i, hvor det så mere almindelige traditionelle råvarer, der er i tingene. Det er ingen diskussion om, at alle har hver deres idé om, hvad det rigtige er, og der bliver gjort rigtig meget for at gøre det rigtig godt. Men for mig er svanemærket en af de helt stærke ting. Jamen altså lige snart man siger svanemærket, så siger de jo, så ved de godt, at så er det noget, der er godt. Og når man så også siger dansk produceret og lige om hjørnet bag ved Aarhus, så er det også fint. Og når man fortæller lidt om, hvordan de står og bliver rørt herude, så er det sådan ligesom en anden historie. Ingredient er kvalitet, og Ingredient er bæredygtighed. Og Ingredient er sund fornuft. Det handler om at passe på sig selv, og det er det, Ingredient går ud på. Jeg plejer gerne at sige, at jeg er en meget stædig jyde, som ikke giver op. Men det har været ved 2 gange, ja, hvor jeg er simpelthen ved at sige, nej, det her, det kommer aldrig til at lykkes. Jeg hedder Jung. Min funktion her i firmaet er at tage sig af kunder, alle former for henvendelser, bestillinger og fakturering, sørge for at sende varer afsted. Det, der er vigtigt for mig her i firmaet, det er at give kunden en god service. Det er ret vigtigt for mig. Fordi jeg ved, hvordan jeg selv vil have få en god service, og det stræber jeg efter at give alle kunder en god service. En god oplevelse, når det handler med os.
det er det, jeg går meget op i. Fremtiden, den er jo fantastisk. Der er ingen diskussion om, at det er fantastisk, det vi har gjort, og det vi har opnået, og det vi gør lige nu her. Det er også hele den sjæl, der er her, og alt det, der ligger i vores produkter, og alt den gode energi, der er lagt ned i de produkter, det betyder alt. Det, der også er rigtig, rigtig fedt, det er jo faktisk, at der er mange aviser, der har skrevet om os og vores produkter. Der er rigtig mange blade. Bladene og medierne er generelt rigtig vilde med at skrive om vores ting. Vi har et godt produkt, så en god service er også et krav for at få det hele til at gå op i en høj enhed. Det er det, min bidrag til firmaet, og det er jeg glad for. Vi har også været nomineret faktisk 2 år til Danish Beauty Award med forskellige produkter, og det har jo været sindssygt spændende også at være med til det. Nu er det nu, at det giver tilbage, og det er super, super fedt. Altså, det er også et vildt brændstof. Det kan gøre, at nogle dage bliver fuldstændig elektrisk, altså ind i hovedet, fordi det bare er super, super fedt.